Hvad så, Gaming Omnition? Det er mig, Steffen, og velkommen tilbage til Alien Isolation. Vi skal have en rumdragt på. Se, hvor fin den er. Hvorfor kan vi ikke se os selv i spejlbilledet? Weird. Jeg tror, vi skal ud og have en god tur udenfor. Hvordan kommer vi så ud? Her? Nope. Jamen her er han. Fuck man, den er tung at gå i den her. Jeg føler mig som Darth Vader. Hallo. Hov, jeg kan ikke bevæge mig. What the fuck? Sådan. Wow. Prøv lige. Wow. Starts to fall. Prøv lige se, det må være solen derude. Nej, hvor er det fint. Kæmpe store paraboler de har også. Prøv lige at se. Kæft, de må kunne tage mange kanaler her. Herude. Kanal 9 og kanal 6 og TV3 og TV3 Sport. TV3 Plus. TV2 Zulu. Hele skidtet. Det må være muligt herude. Nå. Vi skal herud for enden. Tænker jeg lidt. Jeg følger bare vejen. Og igen, så synes jeg, det er sådan rimelig stille. Og når det er stille, så plejer der at komme en storm. Det plejer altid at være stille. Før den store storm. Men jeg tror, vi er på rette vej. Jeg synes, det ligner, der er skrald herude i rummet. En masse skrald over det hele. What the fuck? Jeg skulle ikke undre mig, hvis lige pludselig så ser vi en juice box eller sådan noget. Dish maintenance. Så må vi jo være på rette vej. Håber jeg. Push the button. Push the button. Hvad er det her? Dish maintenance. Det er så her. Okay. Okay, got it. Hvorfor kan jeg ikke gå videre? Sådan der. Men ja. Punch the coordinates. Men ja, tak fordi I ser med. Det er jeg glad for. Stadigvæk. Til jer der ser med. Jeg ved, der er stadigvæk et par stykker. Det er fandme godt lavet der. God grafik og alt muligt. Jeg føler mig ligesom Darth Vader, ligesom jeg sagde før. Come to the dark side. We have cookies. Hallo? Jeg kan ikke se noget herinde. No. Hvordan tænder jeg for strøm? Jeg har ikke nogen lommelygte eller noget. Det var fuldstændig mørkt. Kan jeg gøre noget? Jeg kan gøre noget her. Sådan. Nej. Sådan. Er der strøm? Nej. Så fuck da det lort. Så der sker ikke noget. Det kan være, at det skal lige have et par sekunder til at komme i gang. Ja, det skal det. Nej, bare lige se den turbine. Fedt. Det er bare helt stille herude. Næsten. Det er i hvert fald ikke meget, man kan høre. Nå. Kan jeg nu? Yes. Sådan, det var en. Det var en. Det var to. Det var tre. Det var tre ud af fire. Oh my god. Sådan. We did it. Så sig, der er stadigvæk ikke noget, der siger noget. Det er helt stille.
Jeg kan kun høre en lille smule. Hvad skal vi nu? Jeg er helt på bar bunden, drengen. Fuldstændig holdt dels på bar bunden. Prøv at gå tilbage. Jeg håber ikke, vi ser Grete herude. Fordi det vil ikke være særlig rart. Jeg ved slet ikke, om Grete kan gå overhovedet herude, når der ikke er noget ilt. Det har jeg ikke lige fattet, om det er sådan. Hvad skal vi nu? Vi skal tilbage. Godt. Så gør jeg det rigtige. Og det er helt stille. Det er helt stille. Er det ikke heroppe, jeg skulle noget? Jo, det var. Heroppe og så til højre. Den der henne. Hallo? Input torrents. Sådan. Åh nej, gå ud igen. Fuck that shit. Use L to select coordinates and press kryds to confirm input. Det må være 10 her. Sådan. What? Okay, jeg prøver at gå nedad. Så vi skal helt ned på 10. Så er der ikke lige noget af det her. Men det er også bare hver gang der kommer de her gåder, så tænker jeg bare, åh nej, det kan jeg ikke finde ud af. Og så kan jeg ikke finde ud af det, fordi jeg tænker, jeg kan ikke finde ud af det. Dernede, det kunne jeg ikke gå længere ned. Er det det der? Er det 35 jeg skal skrive eller hvad? Prøv lige. 35. Sådan, det var det. Okay. Jeg troede det var ovenover. 75. Det er så den ovenover vi styrer nu. Alrighty, righty, righty. Kæft, den er langsom, mand. Kom så, kom så, kom så. Skal den op på 75? Der. Tryk. Tak. Var det det? Så tror jeg det var. Star Command. Star Command, kom ind. Jeg kommer med fred. Hvad så nu? Jeg tror sgu bare vi skal vente i et par sekunder. Så lige se om der er noget der ændrer sig. Star Command. Star Command, kom ind. Der er ingen tegn på intelligent liv. Heller ikke mig selv. Hvor? Jeg kunne høre noget. Er det den der parabol der larmer? Find a way for the torrents to dock. Dock. Det kan du fandme selv gøre. Find a way for the torrents to dock. Hvad skal det betyde? Find a way for the torrents to dock. Skal vi ind igen? Nej. Eller hvad? Jo. Find a way to the Solomons. What? Hvor skal vi tilbage nu? Eller hvad? Return to Ricardo. Jeg tror også, vi skal tilbage. Find a way for the torrents to dock. Men der er to cirkler herinde. Indenfor. Return to Ricardo. Extend the tower platform beneath the spaceflight terminal to escape on the torrents. Vi prøver at gå tilbage. Og så bare håbe på, at det er det rigtige, vi gør.
Det undrer mig bare, at vi skulle gå helt herud. For at trykke på et par knapper. Og nu skal vi så hele vejen tilbage igen. Det synes jeg er lidt... Det synes jeg er lidt underligt. Prøv at se, vi skulle hele den her lange vej herud. I vores space suit. For at trykke på 12-15 knapper. Og nu skal vi så tilbage. Gå hele vejen tilbage. Weird. Jeg står ikke lige, hvorfor de har lavet det sådan. Altså, det var fint nok, at man skal trykke på de der knapper, men hvorfor skal man gå så langt, så langsomt tempo her? Der er jo ingen action i det her. Hvad mener der sker et eller andet nu? Grete? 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 Nej. Hun gør ingenting, Grete. Kom nu, kan vi løbe? Kan vi ikke. Det her, det er det hurtigste, vi kan gå. Trololololo. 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 Trololo. Trololo. Trololololo. Trololololo. Sådan. Skal vi vente et par sekunder mere? Jeg kan ikke gøre noget nu. Jeg er locked. Sådan. Så må vi hellere lige save. Save game. Yes. Sådan. Så tror jeg lidt, jeg skal af med dragten igen. Det var hyggeligt at have dig på, dragt. Desværre så bliver man langsom af helvedes til med dig på. Skal lige se. Vi skal herind, skal vi ikke? Jo, vi skal. Return to Ricardo. Find a way to the Solomon's habitation. Find... What the fuck? Vi prøver. Ricardo, come in. Nå, men så er der noget galt igen. Hvad må der nu er galt? Hvad er Margrethe? Er hun her? Yep, det er hun. Wow! Flamethrower. Vi har en Grete. Vi har en Grete. Vi har en Grete. Vi har en Grete. En sur gammel Grete. Det var ikke meningen, at jeg skulle åbne døren. For nu er Grete sur på os. Skru lige lidt op for mit headset. Så jeg kan høre Grete bedre. Okay, hun er væk. Så skal vi derned. Okay. I will survive. Er hun herude? Hun er lige der. I må undskylde, at det lyder som om jeg synger en gang imellem. Men det er så fordi, når jeg bliver nervøs, så bliver jeg nødt til at synge en lille smule. Så lyder det ikke så slemt. Eller så tror jeg ikke, det er så slemt. Kan vi ikke... Kunne vi gå herind? Hallo? Please. Gå ned. Oh. Tænd lys. Sluk lys. Det skal ikke være sådan, at Grene hun ser os. Eller hører os. Hun er lige ovenpå. Vi skulle herned, skulle vi ikke? Jo, vi skulle dernede. Der er en safe station herhenne. A. Hvor er du henne, Grete? Jeg håber ikke, du er i nærheden, Grete. Jeg tror, hun er lige heroppe. Det var hun også. Fuck dig, Grete, mand. Dumme svin. Gå væk. Hader dig, Grete. Du er irriterende, gammel, sur og grim. Gå væk, Grete. Fis af.
Sådan, vi prøver at gå op. Jeg har stadig min flammekaster, hvis det er. Okay, der er en safe station hernede. Sad game. Jeg ved ikke, om det er en klog, eller det er en klog beslutning at gemme, når der er Grete, hun er lige her. Tager afsted. Come on! Jeg håber, det var her, jeg skulle hen. Hvis det ikke var, så er jeg på skideren. Prøv lige at kigge. Står vi skal... Ved ikke, om det var rigtigt, det her med at tage elevatoren. Det finder vi ud af. Okay. Jeg tror altså stadigvæk, det er den rigtige vej. Hvem er Grete? Er hun i nærheden? Dumme svin. Jeg hørte hende. Jeg kan have den der. Jeg synes, det er lidt irriterende, at nogle gange, når det er, at der er nogle ting, man gerne vil tage, så hvis man bare lige bevæger sig en millimeter, så kan man ikke tage dem. Så forstår jeg, hvad jeg mener. Ricardo? Wow. Ricardo. Han har fået sådan en ting på sig. Oh no. Shit. Gemmer mig lige, og så hvor er det irriterende, det her. Find a way into the Solomon's Habitation Tower. Vi kan ikke gå den her vej, vel? Der er ikke noget her. Nej. Jeg havde ikke set Grete. Grete, dit dumme svin. Og vi har ikke noget flammekaster ild tilbage. Helvede, mand. Grete, dit dumme svin. Helvede, mand. Flammekasteren, det er det eneste, vi kan bruge mod Grete her. Det er ikke rigtigt. Det mener jeg, det er. Prøv at gemme. Please, virk, gem. Yes. Sådan. Okay, vi skal altså forbi alle de mennesker, der er hernede. For jeg kan huske, sidste gang vi var her, der var der masser af mennesker. Så dem skal vi også forbi. Jeg tror ikke, at Grete, hun kommer herned, når der er mennesker. Hvis hun kommer herned, så burde hun jo spise menneskerne, og ikke kun os. Hun burde jo også gå efter menneskerne. Nej. Jeg kunne høre hende. Grete. Oh my god. Fuck. Fuck this shit. Ja, nu kan jeg selvfølgelig ikke komme op igen. Jeg tror, jeg kunne komme op her. Nej. Synes nok, jeg hørte hende. Hvorfor er det, hun ikke spiser de der mennesker? Det gør hun nok. Okay. Godt. Så det er altså ikke bare mig, hun er efter. Det er også dem. God dang it. Hun er stadigvæk heroppe, er hun ikke? Jeg synes, jeg kan høre hende. For helvede, Grete. Så går der væk. Gammel og sur. Grete. Sådan. Prøv at bruge vores torch.
Jeg ved ikke, hvor godt det bliver det her. Kom nu, kom nu, kom nu. Jeg vil gerne... Skynd dig, Amanda. Du er for langsom til det her.